Hvor brugte det overdrive? Hvad? Hvad siger du? Hvor fanden brugte det overdrive? Det skulle jeg ikke gjort, mand. Åh, nu. Nu lader jeg være. Jeg vil film. Du skal jo snakke her. Jeg putter, jeg sætter lyden fra. Hvor fanden filmer det? Fordi man kan kun have én film, og man er nødt til at slette en... Jamen, hvor fanden filmer du? Fordi jeg læste. Det må du ikke. Det er så en fyr lige ved siden af mig. Han er scary. Good one. No way, he wasn't.